mennesker. Der skal jeg lave en Colors of the Rainbow tag, som er sådan, hvor der er så en farve. Og så ser man så sine yndlingsting, ligesom inden for den farve, hvis man kan sige det. Og det er altså yndlings, det er tøj og beauty, som det her tag er på. Og jeg har fjernet en dingo, fordi at, det er dog rigtig med i regnbuen. Men det har jeg fjernet, fordi det er praktisk talt bare en slags blå. Jeg har tilføjet 2 farver selv, så der er 8 farver. Og jeg har tilføjet pink, og jeg har tilføjet sort. Og jeg synes bare, vi skal komme i gang. Så hvis man starter med rød, så er det den her læbestift indpakning af pink. Men jeg har ikke valgt at tælle den som pink, fordi at selve farven er simpelthen... Okay, den ser virkelig pink ud på kameraet. Okay, her er den sådan lidt mere den farve, den er i virkeligheden. Og den er... men den er simpelthen så flot. Og det er Maybelline's Color Sensational lipsticks, og det er dem her, der ligesom er sådan noget her i låg. Og den er bare i farven 550 Cherry Candy. Okay, så kan vi gå videre til orange. Og der har jeg den her Ear, men det er den her Indian Summer, og det er den Limited Edition. Og den har sådan nogle små vinger på, og den dufter af... Altså den dufter så godt af appelsin, det er virkelig... Hvis man kender de der appelsin tic-tacs, ikke? Og som smager awesome. Den her, ikke? Den dufter af sådan, som de smager. Det er simpelthen så lækkert. Den skulle bare dufte af appelsinblomst, men jeg synes, den dufter af appelsin. Jeg tror også, det er det samme. Men okay, så lad os gå videre til gul. Der har jeg den her Mini Batiste. Den er også lidt grøn, men jeg tror den som gul. Håber jeg, okay? Og det er bare med Coconut and Exotic Tropical. Og oh my god, hvor dufter den godt. Jeg elsker kokosnød, og den dufter bare simpelthen så fedt. Okay, så fra gul til grøn. Og der har jeg den her. Jeg har ikke brugt den så meget, fordi det er en juleduft, og jeg vælger at gemme den til jul. Men oh my god, hvor dufter den godt. Den er bare fedt. Det er den her Glazed Apple Shower Gel fra The Body Shop. Okay, fra grøn til blå, tror jeg det er. Og der har jeg bare den her. Det er bare, den her, som sagt blå. Det kan I se, den er mørkeblå, men en hel masse af de her sådan små blomster på. Og den er 3/4 ærmet. Prøv lige at holde den op igen. Så vi kan se, at den er 3/4 ærmet. Og så har den det her lille peplingskørt og et hul bagpå. Og den er bare super sofistikeret og virkelig pæn. Og jeg elsker den, at man kan få den hverdag og på til fest og sådan noget. Og ja, den er bare fra H&M. Love it! Så jeg skal videre til den sidste farve, som jeg ikke selv tilføjer. Og det er lilla, og der har jeg den her The Body Shop Passionsfrugt Body Butter, og det er den... Jeg har ramt bunden. Det er meget sørgeligt. Men den dufter... Jeg kan næsten ikke stoppe med at dufte til den, fordi den dufter bare så epic, og jeg elsker den. Okay, så kan vi gå over til pink. Og der har vi... der er bare den her Revlon Color Burst Matte Balm. Og det er en lips... Jeg vil bare sige lipstain, men det er det vel egentlig ikke rigtigt, den her skrue her. Fordi at lipstain, det er mere som en tus, og den er bare simpelthen så flot. Den er lidt mere pink i virkeligheden. De minder meget om hinanden på kameraet, men de er ret forskellige i virkeligheden. Og den er bare super flot, fordi den er mat, og jeg elsker den bare. Den er bare my perfect little thing. Og den er i farven 210 hvad står der? Unapologetic. Okay, så det er sort, som er den sidste farve. Der har jeg en mascara,
Den er både sort indpakning, og så er den sort indeni. Kan I se her. Den er fra Elisabeth Arden. Jeg synes, den har en rigtig flot børste. Og den er meget naturlig, jeg har den på i dag. Og jeg er ikke så vild med sådan en kæmpe, mega lang, mega volumen, fordi jeg vil godt have det lidt mere naturligt. Og ja, som I kan se, det er den, eller det som jeg lige har sagt til, det er den, jeg har på i dag. Og det er bare Elisabeth Ardens Caramide Lash Extending Treatment Mascara. Men ja, jeg håber I nød videoen. Og husk at like og subscribe dernede. Et eller andet sted dernede. Og kommentere videoforslag. Og bare kommentere et eller andet, hvis I har noget på hjerte. Men jeg har videoforslag, fordi vi vil jo godt lave på IVC. Så hej hej!